Velkommen til Coolshop. Lad os nu bare være ærlige helt fra starten. Coolshop er et sted for mennesker, der vil noget. Der vil noget mere, der har ambitioner, der gerne vil rykke sig, der tror på, at hvis vi bare lige giver det ekstra, så kan vi faktisk opnå noget magisk. Coolshop er også et sted for mennesker, der siger tingene som de er, tager ansvar og stadig har overskud til at give mere end forventet. Her har vi ild i øjnene. Har du? Jeg hedder Mads Emil, og jeg har været ansat i Coolshop i snart 10 år. Jeg har kammerater for livet. Fokus nummer 1, det er, at vi altid er 1% bedre hver dag. Vi har ild i øjnene, og så leverer vi varen hver dag. Iværksætterånden og vindermentaliteten kan stadig mærkes i alle hjørner af Coolshop. Og det er en vigtig del af vores DNA. Hej, mit navn det er Nimrei, og jeg er 22 år gammel og har været i Coolshop i 6 måneder nu. Jeg er elev som indkøber i gadgets, accessories og games. Det betyder personligt meget for mig, at jeg kan mærke, at Coolshop er en arbejdsplads, som investerer meget i eleverne og altså selve dem, der arbejder herude. Jeg hedder Kasper Hansen, jeg sidder med alle vores investeringer i og uden for Coolshop, i det, der hedder Cool Group. Det, man ikke ser i Coolshop, det er alt det, der sker inde under den store kasse. Hvor mange andre kontorer, de har måske en fin kantineordning eller god frokostordning og alt muligt andet. Der har vi taget den videre og har bygget en restaurant, noget der hedder Casa Maria. Altså når vi har Michelin-kokke i køkkenet, det siger måske lidt om det hele. Selvom kontoret det er super cool indrettet, og det er totalt moderne rammer, og der er dygtige folk omkring det, så tror jeg også bare, det er en moderne legeplads for voksne egentlig. Købmandskabet står i spidsen for det, vi lever for. Det er også derfor virkelig vigtigt, at du har en passion og en vindermentalitet, og virkelig kan mærke, at du brænder for den faglighed, du har. Det er nemlig den, der gør, at du kommer til at lykkes her hos os. Jeg hedder Kasper Andersen, og jeg sidder som teamleder for B2C nede på lageret. Paddle hos Coolshop er en af mange fede personalegoder, vi har, hvor vi kan samles og spille mod hinanden på kryds og på tværs af afdelinger. Og det er med til at skabe en masse fede relationer, som styrker fællesskabet i Coolshop. Jeg hedder Annette. Jeg er Executive Assistant her i Coolshop og PA for vores founder og CEO, Mark. Jeg synes, det er super inspirerende og giver god energi, at vores CEO er meget synlig og meget ærlig. Når man kan mærke den her passion og ærlighed, så følger man bare selv efter. The sky is the limit. Mit navn det er Kasper. Jeg sidder i marketing. Det jeg laver til daglig, det er alt hvad der hedder organisk content. Det værende sig videoer, SoMe, annoncer og hvad der nu ellers kan ligge. Noget af det, der fik mig til at søge i sin tid, det var virkelig, at det var så charmerende og så lidt kasset. Måden jeg valgte at ansøge på Coolshop, det var ved at vise, hvem jeg var. Jeg ringede til Coolshop, spurgte, hvor man kunne aflevere pakker. Så jeg mødte op som postbud, med selvfølgelig en pakke fra dine nye kollegaer. Jeg hedder Søren Skiver. Jeg er butikschef i den nye butik i Coolshop i Nørresundby. Skulle man åbne en butik på et tidspunkt på et år, så lad os tage Black Week og så julehandlen bagefter. Og det kan man kun, hvis der er en god kultur, der hvor man er. Vores kerneforretning er at sælge de bedste varer til den bedste pris, leveret hurtigt. Men for at det skal hænge sammen, så har vi faktisk rigtig mange afdelinger. Organisatorisk har vi 5 søjler, som består af salg. Vi har vores indkøbsafdeling. Vi har vores marketingsafdeling. Vores butik. Vi har vores restaurant. Vores lager og logistik. Den er delt ind i varemodtagelsen, goods out B2C og goods out B2B og shipping. På kontoret har vi også IT-udvikling, finans, customer care, projektledelse, people and culture og forretningsudvikling. Jeg er på Team Coolshop. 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 Jeg er på Team Jeg er på Team Coolshop. Jeg er på Team Coolshop. Jeg er på Team Coolshop. Vi er vilde og tosset. Vi løber stærkt, og vi tager chancer. Men vi gør det med hjertet først. For uden ordentlighed, fællesskab og respekt, er det ikke en sejr, der er værd at tage med hjem. Coolshop er nemlig ikke for alle. Men måske er det for dig.